250 i Minecraft. I I'm recording now. Nej, ikke recording. Vi har Brawloff, der hedder Pulse Me On Fire. Pulse Me On Fire. Jeg har fucking 1000 FPS på Minecraft-gruppen. 10. pladsen, tror jeg. Riven er top. Det kan jeg super 10. Nej, Riven må jeg så det skal matche. Hvorfor har Ken så teleport og Riven har ikke? Jeg mener dem begge to, så jeg ved hvad der sker. Du mener ikke Yasuo, Leo? Mads. Jeg er højere level med Yasuo end jeg er med Riven. Du mener hvad Philip? Philip lige sagde, så nu forbinder jeg det altid med. Benny bukser brændte, Benny råbte åh nej! Nemlig Bennys bukser på. Fucking mærkeligt. Okay, her er ideen, Mads. Ja, jeg ved ikke hvordan vi vinder vores lane, så jeg bare håber på det bedste og fuck bitch. De ser ens ud i Carsix og dig. Nej tak. Prøv at se, jeg tog løb. Nej, Niels. Look at you guys. Må jeg se? You're the same. Same. The same person. Nej, Gas, du er ikke stadigvæk. Så skriver du bare det der. Den der Skype. Er du allerede herovre? Skal han til at spille Overwatch? Der overlevede ikke en pickaxe. Vi ligner slet ikke det samme. Hvad fuck er du gang? Hey, er vi ikke fuld blå hold? Vi er fuld blå hold! Fuck det. Hvorfor er Riven ikke blå? Hvad er der galt med hende? Altså, vi lilla og blå. Nej, Mads. Det er dig, der er blå. Blå! Det er kun dig, der er blå. Vi er lilla af. 3 lilla af. Rum er farveblind. Det her med farveblind, Mads. Skank. Jeg har fået masser til at sige please. Okay, er du klar til, hvordan man Draven skiller Mads her? Ja. Du skal ikke starter med sin økse. Og hvis jeg ikke FPS lag. Så stjæler man hans golems her. Nej, du stænker. Leo. Til lane, og så har man 2 økser. Leo. Ikke kom tilbage. Leo. Har du er de pro-skill, eller hvad Mads? Har man 2 økser til lane? Så skynd dig at finde tilbage, på når jeg skal til at pakke. Vind, Mads, er du en pussy bitch, jeg snikker. Okay! Jeg kan bare være god. Så lidt der. Kan du finde vej tilbage, når du logger ind igen så? Rundt det er først på fredag, du kan logge ind igen. Ja, exakt. Fuck dig, Soraka. På fredag, Leo! Jo, men jeg er lige under på taget. Holy shit, hun er en taber, hende der Soraka. Altså, for fuck's sake. Lag! I call lag. Du havde ikke fuck. Lag. It's lag, Ruben. I'm lagging, hello? Hello? Jeg sidder fast ned i et hul lige nu. Wukong! Shit! Fuck! Ruben! Fancy. Jesus. Warning er livets ikke hjælp. Bare lad ham dø. Cease, guys! Fuck har han til det? Holy shit, the heal. Come on, fight me. I'm bad. Fuck, du er useless, kid. Lad os se Minecraft. Fandme nej, jeg går tilbage. Project Ozone. Oh god, Ken går ind. Bare lad ham dø. Ja, Ken, go. Mads, redder ham. Lad ham dø. Redder ham. Han er nu. Gotta say. Jeg gider ikke. Kan say, hey. Fuck Soraka. Holy shit, hun er nederen champion. Oh god, Mads. Mads with the pro skill. Smack. Jeg filmer på dig lige nu, Ruben. Lav noget sejt. Hej. Ej, jeg håber du dør, Ken. Jeez, die, Ken. Kommer Jinx raketter og BOOM! Smack! Okay, Mads. Ja, okay, jeg er klar. Jeg har The Portal of Century. Jeg synes, det der first blood der, det var rimelig godt af mig. Ej, det var fandme elendigt af mig. Og i Ruben, er du klar til at gå ind? Det cutter vi af videoen. Poletort. Jeg mener teleport. Jeg er på ingen måde klar. Jeg sagde poletort i stedet for teleport. Okay, jeg er dobbelt longshot. Tag healen, du tog ikke healen. Vi går faktisk efter hende der, selvom Soraka er der, fordi fuck support. Oh god. Så jeg tager den her nu, fordi du ikke slår. Du kan tage den anden også. Hun er jo bøsse hende der. Jeg er der ikke. Hvad er det? Jeg er ved at tage Shine. Hun døde til Olaf. What a fucking surprise. Team sucks. Open mid. Please gang mid. Open mid. Close mid. Og jeg er gang Ruben. Allah!
har ikke mit E. Stun, please. Fucking hell! It's every time, dude. Hun er fucking dårlig, hende der Jinx der. Men havde Soraka ikke mana? Jo. Hun var sådan, fuck you man, I don't wanna save you. I wanna save myself, bitch. Du kan ikke fucking... Mads, du kan ikke købe talent, du bliver nødt til at gro det. Det er mit quote, okay? Du kan ikke købe talent, du bliver nødt til at gro det. Husk nu, at jeg recorder over. Nå ja, jeg Du skal ikke lyde som en idiot. Jeg lyder aldrig som en idiot. Det er også et nyt quote. Nej, Mads, det er en sand. Er du klar til the world's best gank of the century? Nej, kom med det. Jeg pusher. Ved du hvorfor jeg pusher, Mads? Det er fordi jeg ikke er en pushy ass bitch. Okay, se de der 3 heals, der ligger bare derovre. Der har 3 her. Fucking problembarn, Soraka. Hvorfor du gør? Dræber hende under tårn. Ikke tage healsene, medmindre du virkelig har brug for dem. The healing små revolting, that's a hurting. Jeg er klar til at gå ind. Jeg er også klar til at gå ind. Jeg går ind. Den er gang predictor, jeg. Fuck! Ja! Easy, dude. Okay, så kan jeg ikke mere. Okay, Ruben, gå ind i de her 3 her. Okay, det kommer til at starte. Oh my fucking feels motherfucking good. Okay, Soraka er gået tilbage, så jeg pusher bare det her. What the fuck? Fuck team. The fuck, dude. Vi tager bare... Okay. Oh my fucking god. Hvad er chancen for, han er der? Ja, der ligger en heal her, Ruben. Der ligger en heal hernede. Fucking hell, hun flasher over. Der ligger en heal. Der ligger en... Jeg er død. Go fucking Kha'Zix. Be useful, man. Jesus. Useless. Fucking. Er du okay, Ruben? Se, jeg har sat en flower lige når du spawner, lige når du kommer tilbage fra teleporten. Er Riven hernede for? Og Kennen er top... Åh, de er premates. Så fik du den der? Ja, du fik den der. Hvis de er dårlige premates, så bliver What the hell? What the hell, Kha'Zix? Og en ham. Nej, what the hell? Han stod i bare Soraka sten. Og rolig med at han var platinum sidst. Nej, he's platinum. Let's talk some English, Ruben. Let's talk some English. Yeah, let's talk some of that shitty English. Yeah, let's talk some of that shitty That's so hell can understand. Skal vi ikke tale lidt om Suhail, så når han ser videoen i morgen, så kommer han til at føle sig... Ej, der er bitch! Prediction. Jeg går lige ned fra mig for alt, altså. Jeg går nu. Alright, let's talk about some... Would you push eller freeze her? Would freeze. Jeg burde freeze, ikke? Ja. Vil du det med, Mads? Jeg er ikke en pussy ass bitch. Så pusher fandme. Du misser det hele. Hold kæft, Mads. Det handler om at push. Det handler ikke om guld. Mads, jeg giver ingen fucks. Du står også med det liv. Jeg giver... Ligner det, jeg giver en fuck? Ja. Forkert, Mads. Det gør jeg ikke. Jesus, he got molested. Hvad fuck er der sker herovre? Det her, det kalder jeg fart. Oh my god. 101. Det er faktisk fart 101. Hun var fucking lucky. Men ved du, hun bliver nødt til at gå tilbage nu. Det betyder, at vi kan fucking have ting. Bold. Er du snart old, Mads? Nej, jeg fucking tager chance i den jungle. Bam, bam, bam. Riven, so I have a low chance at zero. Hun er level 4, Mads. Vi kan tower dive. Fuck, hvad hun løb væk fra sit eget tårn. Dumt. Okay, bare løb. Portal, please. Portal, please. Escape tactics. Yeah, boy. Yeah. Yeah. Fuck, det er bedre, så hun er der. Ruben, den der. I don't need your shit. I need this bitch ass motherfucker. Fucking Tyler 1 fan.
Det gælder bare om at sige bitch så mange gange som muligt, og så bliver man cool automatisk. Tag dem med. Du ved godt, Jinx skal tage. Ej, din bitch. Ja, Mads, du gør det rigtigt. Fuck. Ej, nej, det. Jeg skadede hende mere end. Og jeg har alt. Det vil jeg godt lige at høre. Okay, det er ham, det der. Åh! Go! Okay, jeg holder dem 5. Go. Har ikke mana. What the hell? Wait. If you didn't get... That's too late, dude! Jeg havde ikke noget mana. Men selvfølgelig er han der. De pingede det. Wukong Bot, hun skrev det også. Havde du fået travlt med at være glad over, at du fik 2 kills, og lå mig dø? Sorry, man. Nå ja, jeg slettede dig. Jeg løb her, dengang du ultede, så løb jeg udenom Jinx's jumpers. Det så jeg, det var fucking elendigt. Du kunne have flashet over dem. Jeg gad ikke waste flash. Laggede du lige med vilje, din stemme der? Nej. Fordi det lød som at... Ja, ikke... Riven! Hun viser faktisk det. Bart, please. Oh my god, Mads! Oh my god! Den her chat er bare så fucking duck. Oh, bagfra, Bart incoming. Hvem? Ja, jeg siger dig. Speed. Oh fuck. Speed. Speed. Det er slet ikke meget heal. Okay, for nu af går jeg kun efter Soraka. Hun går... Det er sådan, hvis vi dræber Soraka, dræber... Ja. Hvis vi dræber Soraka, så dræber Jinx også. Og hvis vi dræber Jinx, dræber Soraka også. Nej. Når jeg mener Soraka healer Jinx. Hun er faktisk næsten. Og jeg har ult. Ja. E'et her. Holy shit! What the fuck er det her? Man, du havde et fucking job, hvis vi dør, du glemmer jeg dig. Det gør Og nu, jeg vil først på telefonen. Hold ham. Gotta go fast. Go fast, go det er for dig. Det var fandme ikke meningen, det der. Hvor fanden... Ja. The solo goal. Jeg tror, Wukong kommer ned, så vi putter. Nej, han står ned. Gå bare tilbage. Og du kan stadig, du kan også bare lige på vej. Ja. Jeg kommer kun herind, fordi der er en chime. Også fordi du gerne vil gå tilbage sammen med Side Raven. My music is the best. Vi gør det, vi er bedst til, okay? Vi skader dem ned og de har går flyttet lane igen, de har. Hvad er det de her gang? Fuck okay, men vi gør det, vi er bedst til. Fuck og bitches og spiser chicken. Og jo, det er det, vi er bedst til. That's okay. Ja, faktisk også. Se, I gør. Den her, go Ruben. Er du fucking... Fuck skal han heal så meget for? Holy shit, hun exhaustede faktisk mig. Jeg begyndte faktisk at basic attack en minion. Imens jeg løb. Fuck, man. Jeg har stadig... Hold da. Fuck, er et problem. Vi var lige kommet ned, han var stadig i den bus der. Ja. Alt det skadet på 400, og hans A det skadet på 2. Skadet på 6. Soraka, ja. Fucking alle andre supports, så havde vi mindst fået 2 kills der, tror jeg. Nej. Soraka
shit. Jeg er faktisk en Yasuo, der kunne Trinity Force med. Han er faktisk main Yasuo. Han har faktisk gået 2 items. Se hvad level han er. Nej, han er ikke main. Se nu. Noget der. Vi pusher bare. Hvad tror jeg? Oh my god, there's Jinx. Burde vi gå tilbage, højst sandsynligt. Ja. Vil vi? Nej. Der er faktisk en Olaf. Han ham? Tror jeg nok. Kom så E! Don't fail me! Du gav ham en udvej. Fucking hell, man. Han giver ikke op. Okay, han giver op. Riven. Go team. Riven. Ja, jeg older til at tage det her kill. What the hell? Det er faktisk lidt for det der. Hvad skrev Riven i chatten? 7R. He net she. Ja, hun prøver at skrive også dig. Ja, det ved jeg. Okay, så fordi vi vandt vores lane, så bliver vi ikke campet, men toplane blev godt. Så viser hun lige level 7 i basen. Vent, det minder mig om, at jeg skal lige bind noget, så jeg kan bede ham. Communication. Se, jeg skrev nice igen. Og vent. Minions. Jinx, hun er faktisk top lane igen. Kender få tier 2 tårn. Han har. Nå ja, det gjorde det lige før, dengang der kom sådan 4 bot. What the hell? What? Dude. Not cool. Not cool, man. It is. Bot go mid. Nej, vi gør. Ja, vi gør. Jeg vil godt. Bart kommer. Peace. Seriøst, fuck det så. Det kan hun selvfølgelig også bare gøre. Fucking up, Mads! But out of my way. Fuck ham, man. Fucking tag. Out of my way. But out of my way, asshole. Jesus fucking Christ. Jeg skal have mere til at redde din røv. What the hell? Nej, hvad laver du? Jeg er lige kommet. Vil du have golems, er du det? Nå, hvor er du sød. Hvad er der galt med dig? Farewell, Kronos. De er ikke med. De er ikke med. Nej, i morgen.
Come on, dude. Så er This de, is fun. så er de børn. Hvor er de henne? Så er de børn? Er der nogen, der har taget dem? De har taget dem. Ja, men det spawner så. Står de bare i en busk og venter? Lad mig tjekke. Der er fandme kun én ghost, der går afsted, og den går efter Så stræk er her. de et eller andet. Jeg følger efter der ghost. Jeg har ingen idé om, hvor nogen af dem er henne, så jeg er bare rimelig bange. Det er faktisk en fuld hammer, som er Okay. Shit. Så de næste par teamfights her, de kommer til at afgøre gamet, fordi lige nu der står der 17-17. Det eneste vi får ind i tårnen. Og Ruben, de fighter. For. Kommer. I am going back. Ham! Fuck mit liv! Jeg auto-attackede tårnet. Fuck, Olaf kommer. Fuck dit liv. Fuck mit liv! Fuck den der Soraka der, den skulle vi have gået efter. Bullshit, så du mit ult? Så er du mit alt fucking straight into Yasuo win wall. Jeg ved ikke. Ved I det? Ruben. Åh, jeg havde heal. Jeg kunne have healet mig selv. Fucking heal. Jesus, den har bart musik her høj, når man har mange chimes. Jeg kigger på det. Mange League Champions. Gotta go fast! Bart har musik. Jin han har musik. Kom an, hvilken skin man har på. Zona har musik. Cockmouse. Da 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 da. Vi har brug for det. Vi går efter Bart. De er sådan nogle taber. Men det er fordi du er sådan et fredfyldt væsen. Hvorfor fighter I, når jeg ikke er der? It was a bait, man. Jeg baitede Yasuo ind til mig, og så stod Kartik i busken. Fuck. I think someone just knocked on my door. But I don't want to. Jeg ved ikke, Fuck you, man. Fuck you, man. Fuck you, man. We need you. skal jeg have tårn her. Tårnet. Fedt. Fuck, fart. Feels so good to play. Jesus Christ. Holy shit. Okay. Fuck, stop doing that, Ruben. Nej, men den der silence, den fuckede mig. I saw that. Jeg kunne hverken med QSS, anti-slow eller flash. Det der, det cutter du ud af videoen, okay? Nope. Jeg sender den til dig, den her video, så må du bare stå. Oh shit, det var så godt det der. Kan du se, Mads, hvad jeg har købt? Hvad siger du? Se, hvad jeg har Oh købt. my god, du har købt den der ting der, som jeg næsten ikke ser nogen købe. Det er så, de healer mindre, når jeg rammer dem.
Motherfucker, Soraka. But oh my god, jeg troede jeg fik. Nice try. Vi går begge to efter Yasuo. Guide. Oh my god. Kha'Zix, den går faktisk efter den der Soraka derovre. Skal du ikke gøre noget, du vil fortryde? Han flasher faktisk efter hende der Soraka der. Jeg er jo klar til at snipe han. Snipe. Ja, jeg fuckede det op. Han har ikke ultimate rum. Hvem? Olaf. Han skulle. Jeg fuckede op ved at ikke at trække mit ult tilbage lige med det samme, fordi jeg ikke kiggede på det. Ellers skulle jeg have Dapsu. Rød buffer. Jeg siger dig, Olafs ult, det counter mit ult. Olafs ult counter alt. Men der er en Wukong derinde, what the hell? Holy shit. He's scared, dude. I can smell it. Jesus Christ. Shit, born. Kan du se, Mads? Man skal ikke spille ham. I'm so bad. Woo. Oh god, Ruben. No. No! I got the same heal as you! No, fuck you, fucker! Nice. Nej, ikke fucking ignite. Oh yeah. That's called the team, bitch. Jeg har faktisk holdt rum. Jeg fuckede op der også. Jeg mistede mit økse rimelig hurtigt. Jeg tjekker videoen igen efter og ser om jeg får og lige lade du dør. Jinx er gået, fordi vi fuckede en masse. I'm so mad. Ja. Why in my fucking... Nå, well, jeg får ikke S. Nej. Why am I fucking... Oh my god. Var det Olaf, der havde promo? Det var Wukong. Nå.